første fredag i skolernes efterårsferie hedder det i uge 42. Det er jo også betegnende for Kulturnat i København. Det er den, vi er taget til i dag her med Karl Erik Gladsaxe for at opleve aftenens stemning. Og lige nu står vi i forhallen på Københavns Rådhus. Og stemningen er rigtig god. Der er mange mennesker. Og nogen skal ned i rådhuskælderen og have nogle rådhuspandekager. De traditionelle pandekager, man kan købe med kaffe dernede. Og der har vi lige været nede og tjekke. Der er en meget, meget lang kø lige nu. Men her i løbet af aftenen, der skal vi sådan lidt rundt og kigge, se hvad vi kan finde ud af, og se hvad vi kan få af forskellige spændende indslag her i det københavnske aftenliv. Det glæder vi os rigtig meget til, og dermed den lille intro her, hvor I ligesom også kan fornemme stemningen, fornemme alle de mange mennesker, altså på Kulturnatten her i oktober måned, nærmere betegnet den 10. oktober her i 2014. Kulturnatten i aften bringer os blandt andet her til Københavns Rådhus, hvor vi møder Dan. Og Dan, først og fremmest, tak fordi du har tid til at snakke med os i dag. Velkommen. Vil du ikke lige fortælle vores lyttere og seere, hvem du er? Jeg er kompagnichef for et hjemmeværnskompagni, der ligger på Københavns Rådhus. Udover det er jeg jo ansat i Københavns Kommune. Det er sådan et halvoffentligt kompagni, kan man sige. Fortæl os lidt om, hvad er det her hjemmeværnskompagni? Hvad laver I i Københavns Kommune? Jamen, vi er jo en del af de bevogtningsenheder, der ligger i Københavnsområdet, og indgår sådan set i hele distrikt Københavns samlede arbejdsindsats i hele hovedstadsområdet. Men udover det, så er der rigtig mange, der er offentligt ansatte, og derfor har vi en stærk tilknytning til Københavns Kommune, og har derfor også vores kompagnidomicil her på Københavns Rådhus. Hvad er for eksempel daglige opgaver for dig her sådan normalt på dagligdagen? Er det i forhold til hjemmeværnsarbejde eller i forhold til civilarbejde? Hjemmeværnsarbejde, ja, men når du laver det? Det vil jo være, vores opgave som hjemmeværnskompagnier er jo primært at støtte politiet og det øvrige forsvar i forhold til de opgaver, de løser. Og typiske civile støtteopgaver er jo sådan nogle ting som hjælp ved oversvømmelser og store ildebrande, og vi har selvfølgelig også mange afspærringsopgaver i forbindelse med sådan nogle ting som VM i cykelløb i København og Copenhagen Marathon og sådan noget. Hvad har så været nogle af de mest sådan, sjove opgaver, som du selv har været med til, som du sådan kan huske? Jo, men det er jo selvfølgelig der, hvor der er rigtig mange glade mennesker og sådan noget, ikke? Altså, hvor man ligesom kan være en del af det og være behjælpelig og se, at man kan få noget til at fungere, ikke? Og selvfølgelig sådan nogle opgaver, hvor man kan lave en indsats i forbindelse med oversvømmelser, hvor man hjælper nogle folk, der er lidt i nød. Det er jo rigtig varmt, ikke? For du er så en af dem, der blev ringet op den aften sidst i august, hvor det store regnvejr kom lørdag nat der i sidst i august? Ja, det sker jo næsten hver gang. Vi har også et rimelig godt netværk, som bliver styret af det pågældende distrikt i det område, som melder ud til de enheder og kompagnier, som skal gå ind og give en indsats.
Hvordan er det så, at man altid føler du altid sådan klar og glæde, selvom du måske ligger så over telefonen kl. 3 om natten, kom ud og hjælp? Nej, det gør jo ikke altid, altså, fordi det er jo klart, man lever jo et almindeligt liv ved siden af, og det kan jo være, at man måske er midt i en familiefest eller ude at rejse, og så på den måde er man jo ikke klar, men vi er jo gudskelov så mange, så der er altid nogen, der er klar, og der er altid nok, der er klar til at løse opgaven. Hvor mange år har du selv været med i det her? Jeg har været med i små 30 år. Og hvad var baggrunden for, at du kom ind i det her? Jamen, det var jo nok. Altså, jeg havde en tid i Livgarden dengang, da jeg startede i Københavns Kommune, og da jeg så kom mere ind og ikke var soldat mere, så fandt jeg ud af, at der var et hjemmeværnskompagni, og så ville jeg egentlig godt være med til at gøre en indsats, hvis det kunne hjælpe samfundet nogen vegne. Og det er jo en frivillig indsats, man gør, og på den måde er der jo selvfølgelig også det, at der er et godt kammeratskab, og i hele taget det at komme ud og mærke lidt, det er at være i det grønne tøj igen, ikke? Og hvad er det ellers, du laver i dit civile erhverv? Ja, der er jeg ansat i et politisk sekretariat, et borgerorganisationssekretariat her på Københavns Rådhus, og har sådan kontorarbejde, kan man sige, ikke? Som rådsbetjent. Så man kan sige, det her med, at du så kommer ud og laver nogle helt andre ting, det er også sådan lidt friluftsting og opleve noget helt andet, når du laver det her med hjemmeværnet. Det er det nemlig lige præcis, at det er jo en meget, meget stor ændring for ens hverdagsopgave. Og det gør jo også mange gange en hjemmeværnsenhed rigtig effektiv, fordi i vores enhed har vi jo folk, der kan alt muligt forskelligt, som har forskellige håndværksmæssige uddannelser og andre ting, der kan bruges i forhold til nogle af de opgaver, vi løser derude. Og det trækker vi selvfølgelig meget stærkt på, når vi skal løse en opgave. Hvem har vi i enheden, som har nogle kvalifikationer for deres civile liv, som vi kan bruge i hjemmeværnet? Samtidig med, at man kan sige, at det civile liv mange gange, altså vores private arbejdspladser, kan drage nogle nytte af de kvalifikationer og kompetencer, vi får ved vores arbejde i hjemmeværnet. I forhold til sådan en aften, eller nat her aften, kulturnatten, som vi står ved her, hvordan er det for jer at være med og vise hjemmeværnet til København og befolkningen, der kommer ind her? Det synes jeg da helt klart er stort, og jeg er meget, meget glad for, at vi kan få lov at være med her på Rådhuspladsen til sådan noget. At vi ikke kun skal med, når man skal stå i vand til knæene ved en oversvømmelse og stå og fryse på en eller anden post, fordi man skal passe på et kraftværk, der måske er noget demonstration imod og sådan noget. Så synes jeg, at det er rigtig godt at kan være med her, hvor man kan snakke hjemmeværende med folk, og folk er glade og tager positivt imod alle de ting, vi har. Har folk en interesse her i 2014 til unge mennesker for at komme ind i det her og prøve at vide, hvad det er for noget? Det er jo meget stort, kan man sige, og der er også en meget, meget stor tilgang til hjemmeværnet på landsplan. Det er klart, at hjemmeværnet har jo ændret sig, og det gør det jo hele tiden løbende. Det ændrer sig i takt med verdensbilledet og de arbejdsopgaver og situationer, vi får. Altså alene det, at hjemmeværnet jo er begyndt at støtte de udsendte soldater til bevogtning af de lejre, der er i krigshærgede områder og sådan noget, ikke? Så det er jo selvfølgelig nogle ting, der er med til at mange gange måske skærpe interessen for helt unge mennesker, men også det, at der er rigtig mange mennesker i Danmark, der godt vil give en frivillig indsats, hver gang der sker et eller andet katastrofe i deres nærmiljø, så vil alle jo gerne hjælpe, og her der har de mulighed for at hjælpe i en organiseret situation, hvor der er styring på det. Aldersspredningen i hjemmeværnet, hvor stor er den i forhold til yngre og ældre mennesker? Hvad er nogle af de yngste, hvad er nogle af de ældste? Ja, man skal jo være 18 år for at komme ind i hjemmeværnet, så det er jo nogle af de yngste, ikke? Og der er jo ikke rigtig nogen top alder, kan man sige, så vi har da folk helt op til 80 og 90 år, der prøver at gøre et eller andet. Men det er jo klart, altså det afspejler sig jo de typer opgaver, der skal løses. Der skal man jo nogle gange være lidt mobil til at kan indgå i det. Så, men vi har jo alligevel den holdning, at i hjemmeværnet skal der være plads til alle. Dem, der ligesom har været meget aktive soldater fra mange år siden, de skal ikke skubbes ud, fordi de er blevet ældre. Men grundskolen, når man skal ind i hjemmeværnet i dag, er jo af en sådan karakter, så der er man altså nødt til at have en ordentlig fysik. Så der er det svært at gennemføre som 70-årig, hvis man godt vil ind. Så.
Hvor lang er den grundskole, som man kommer til der i starten? Jamen, den er jo delt op i flere moduler. Den kører over en 3-årig periode faktisk, hvor man starter med noget grundskolekursus, der varer i 2 uger, ikke? Og så går man hjem og har en basisuddannelse, ikke? Og så skal man så følge op med forskellige funktionsrelaterede uddannelser inden for de næste 3 år. Nu nævnte du også det med udlandet, at man kunne blive sendt på missioner i udlandet med at bevogte lejre. Hvad vil det så være typisk? At man så må nogen tager en orlov fra deres civile arbejde, og så tager afsted i nogle måneder, eller hvad? Har du hørt noget om det? Ja, det gør de. Altså, det er jo typisk det, man måske er nødt til, hvis man ikke er i den situation, man ikke har noget arbejde i forvejen. Men så er der rigtig mange, der vælger at tage orlov, hvis de kan det. Nogle siger deres arbejde op og håber på at finde et andet, når de kommer tilbage. Fordi udsendingsperioderne er jo som regel minimum 3 måneder ad gangen, hvor der er noget meget kraftig uddannelse til det først, som skal igennem, ikke? Og så er det jo også sådan lidt aldersbestemt. Altså de mest ramte områder, som i den periode, hvor man er i Afghanistan, der kan man ikke komme ud, hvis man er over 40 år gammel, vel? Så de får løn, de bliver lønnet, som alle mulige andre professionelle soldater i den periode, de er udsendt, men står selvfølgelig nogle gange i det problem, når perioden er færdig, at de skal ud og finde et andet arbejde. Har du selv prøvet at være udsendt, eller kunne du finde på det? Nej, det har jeg ikke. Jeg har ikke prøvet det, og jeg tror nok umiddelbart, at jeg vil synes, jeg var for gammel til det. Så det vil jeg lade de helt unge om. Men jeg skal også høre dig her til sidst. Er der noget af din egen familie, der også er i hjemmeværnet? Nej, det er faktisk ikke rigtig så meget af min familie, der er, men det er jo meget kollegaer herinde, der er det, fordi det jo ligesom er et virksomhedshjemmeværn på Københavns Rådhus. Det er jo faktisk det eneste kompagni, der er, som er Københavns Kommune-kompagni, ikke? Så det er jo mere sådan kollega-baseret, kan man sige. Lad os måske også lige sige til lytterne og seerne, hvis man kunne tænke sig at læse mere på hjemmesiden. Har I nogle steder, man lige kan gå ind og tjekke det? Ja, det står alt sammen på hjemmeværnets side, der hedder www.hjv.dk. Og der er en meget fyldig forklaring om både hvad kravene er og hvor lang uddannelsessystemet er. Og så skal man sige, at hjemmeværnet dækker jo over så bredt et spektrum, så der er næsten noget for enhver. Og der tæller jo både flyverhjemmeværnet og marinehjemmeværnet med sammen med herrehjemmeværnet, hvor der er så mange forskellige typer opgaver, så det er jo bare at kaste sig ud i en grunduddannelse, og så finde ud af, hvad vil jeg godt have med at gøre. Så er posen næsten åben til en masse uddannelse og en masse gode, nye oplevelser. Det er da en dejlig reklame, det vil jeg sige. Det synes jeg da er rigtig godt, Dan. Men jeg vil bare lige høre, nu sagde du det der med, at I var det eneste kompagni-hjemmeværn. Hvad er det de andre? Hvordan ligger forskellen på det? Nej, vi er det eneste kommunale. Altså, vi er det eneste under Københavns Kommune, kan man sige, og ikke på den måde under, fordi vi ligger under forsvarsbudgettet og altså, så for så vidt jo så udgiftsfrit for Københavns Kommune. Men de andre kompagnier, der er rigtig mange, halvdelen af de kompagnier, vi har i distriktet, er jo politikompagnier, og har på den måde også mange tæt tilknytning til de forskellige politistationer. Mange af deres ledere er politifolk. Og så er der almindelige områdekompagnier, kan man sige, som har et eller andet geografisk område, de værger indenfor i Københavnsområdet. Jeg synes, vi i hvert fald skal nævne den igen, www.hjv.dk, hjemmesiden. Lige præcis. Det er der, man skal ind. Gå ind og tjek og hold øje med det, så man kan få nogle spændende oplevelser. Ja, og kom ind til os. Og så vil jeg sige tusind tak for en dejlig snak, Øster. En fortsat god aften her i Kulturnatten. Ja, tak skal du have i lige måde. Tak for det. Tak. Vi har nu stillet os ind i Industriens Hus, hvor vi står ved noget spændende her. Foretagendet hedder First Lego League. Og Lars står siden af mig. Og Lars, god aften til dig. Tak skal du have. Og dejligt, at vi kunne mødes her i dag. Og kan du ikke fortælle os lidt First Lego League? Vi har kun lige snakket et par sekunder, men jeg må have dig til at forklare os, hvad er det her for noget? Jamen, First Lego League, det er et fantastisk spændende undervisningsprojekt, hvor man skal programmere nogle robotter. Og det foregår i folkeskolen. Jeg kommer ud fra Ballerup af, hvor man i Ballerup, der siger, at alle 6. klasser, de arbejder 8 uger med at programmere robotter og alle mulige andre sjove ting. Skal jeg prøve at vise dig sådan en robot
robot her. Måske kan vi prøve meget gerne. Vi kan få filmet imens, og du kan fortælle, Lars, lidt om, hvad det er, du gør til lytterne, også til radioen. Yes, men det her, det er så en, sådan en Lego-robot, som nogle af de unge mennesker har bygget. Og det, der er det specielle ved den her robot her, det er, at udover at den kan køre, så har den nogle sensorer, sådan så den kan se, når den skal følge en streg, eller hvis den støder ind i nogle ting, så er der sådan en her. Så har den også sådan en lille anordning, en lille arm her, som så gør, at den kan tage forskellige ting inde på den her sådan, bane. Og det bruger de unge mennesker så, rigtig meget tid på at programmere og prøve at løse nogle af de her sådan, opgaver her. Må jeg lige spørge dig, hvilke skolefag er det, de bruger til det i skolen, eller er det noget fritid, eller hvad er det? Nej, det er faktisk sådan, at i Ballerup, der kører man det som sådan et tværfagligt projekt. Det vil sige, at det er faktisk alle fag, der bliver inddraget i det her. Og de bruger faktisk stort set 8 hele uger på det. Der er selvfølgelig nogle enkelte fag, man ikke kan inddrage, men der bliver brugt rigtig mange timer på det om ugen. Prøv at komme med nogle eksempler på nogle af de fag, de gør det i. Jamen, det gør de både i matematik, og så gør de det også i dansk. Og så kan man sige, jamen, hvad har dansk... Lignagtigt. Ja, lige bestemt. Det var det, du er frem til. Men det er fordi, at de unge mennesker, de skal også dokumentere, hvad det er, de laver. Udover at de så skal programmere sådan en robot her, så skal de også præsentere, hvad deres idé er. Og der er sådan et tema hvert eneste år i det her sådan, First Lego League. Og i år, der er det noget med fremtidens klasseværelse. Det vil sige, hvordan vil de gerne have, at deres klasse skal se ud i fremtiden. Og så skal de komme med nogle gode idéer til det, og fremlægge det for et dommerpanel. Så det er også en del af det her sådan, projekt her. Så derfor kan man introducere det i rigtig mange forskellige fag. Både dansk og matematik og historie og alt muligt andet. Og hvad siger eleverne til? Jeg ved ikke, hvordan fungerer det? Kommer I som fra firmaet og introducerer det, eller hvordan fungerer det, når de skal i gang? Nej, men det fungerer faktisk sådan, at man ude i Ballerup, der har man sådan en masse frivillige, og man har også nogle fra Ballerup Kommune, som har rigtig stor erfaring i at starte det her op her. Og de kommer så ud, og først så lærer de lærer, der er tilknyttet klasserne det, og så er det så lærernes job at videregive den information til eleverne. Men så er det faktisk sådan, at når først du har et stykke Lego i hånden, så specialisterne, det er jo de unge mennesker. Så det finder de ud af. Bedre lærerne. Ja, mange gange er de meget bedre end lærerne, det må vi sige. Og det er jo helt fantastisk, at det faktisk nogle gange er sådan, at eleverne kan fortælle lærerne, hvordan det fungerer. Hvordan er lærernes reaktion til det? Jeg mener, de skal jo lidt ud af deres egne undervisningsplaner og prøve noget nyt. Jamen, det er helt sikkert, de skal, og det er også svært at få tid til det, kan man så sige. Men ude i Ballerup, der har man så gjort det, at man har givet lærerne nogle kurser. Og lige snart de har deltaget på de her kurser, både nogle inspirationskurser i forhold til årets emne, også et kursus i, hvordan den her sådan, robot den virker, så er de faktisk rigtig godt klædt på, og jeg har faktisk kun hørt positive tilbagemeldinger fra lærerne. Også fordi, at det faktisk er ret nemt at aktivere eleverne, fordi de synes jo, det er spændende. Ja. Så man kan sige, at det giver lidt sig selv. Hvad er grunden til, at vi meget her nævner Ballerup? Hvordan er Ballerup lige blevet den førende by på robotkortet i Danmark? Ja, det ved jeg faktisk ikke, men jeg tror, det var et initiativ, man tog for 10 år siden, og så har man simpelthen politisk valgt, at det her det er et rigtig godt projekt, og man lægger nogle rigtig mange gode ressourcer i det fra kommunens side af. Og det tror jeg faktisk er derfor, at det er blevet til en stor succes. Er der andre byer i Danmark, som du ved, der har prøvet at være med i det her? Der er masser af andre byer, der har været med i det, og der er også startet noget op i Gentofte. De er også ved at være godt med, og er også en stor Lego-by, kan man sige, ved First Lego League. Men der er rigtig mange byer. Det er jo faktisk et worldwide projekt. Det er jo ikke kun et dansk projekt, og det er over hele verden, faktisk. Har du været i udlandet og set nogle andre lande, der har været med på robotbygningen her? Det er sådan, at ude i Ballerup, det hold, som der ligesom vinder den konkurrence, de deltager så i en skandinavisk konkurrence. Og der har jeg faktisk et par gange været med i Sverige og i Norge, og der kører det fuldstændig på samme måde. Man har faktisk et stort samarbejde. First Lego League Scandinavia hedder det. Og der samarbejder man så om det. Og det er faktisk sådan, at Industriens Hus her, som vi står i dag, ligger faktisk hus til den skandinaviske konkurrence. Så det vil sige, at vi får en masse nordmænd og svenskere og finner hernede. Så det bliver jo helt perfekt. Hvornår sker det? Det kan jeg ikke huske, men det er... jeg kan ikke lige huske datoen, men det... det er snart. Ja, det er snart. Det er cirka en måneds tid. Ja. Men det kan man følge med ind på First Lego League Scandinavia. De har en hjemmeside, som hedder hjernekraft.org. Okay.
Der kan man se alt omkring hele det her sådan, koncept her. Men Lars, hvad er din baggrund for at stå her i dag? Hvad laver du egentlig præcis selv til daglig? Jamen, det er lidt skægt, fordi jeg er hverken lærer eller noget, men jeg er faktisk bare forælder til nogle af de elever, som der har været med i det her. Okay. Og jeg er simpelthen blevet grebet så meget. Du brænder dig for det, kan jeg høre. Ja, lige bestemt. Jamen, jeg synes, det er knaldhamrende godt koncept. Ja. Jeg synes, det er knaldhamrende godt koncept. Og det gør egentlig, at jeg både har haft nogle fritidshold og, og hjælper så også lidt til som frivillig i First Lego League i Ballerup. Det er faktisk sådan, at vi skal jo have 1000 elever til den her konkurrence, og der skal bruges, jeg tror faktisk, det er over 100 frivillige, og der er jeg så en af dem. Okay, yes. Det er da dejligt. Ja, men det er helt fantastisk. Jeg står lige og kommer til at tænke på, nu vi snakker om robotter her, hvor meget er det sådan kommet frem? For jeg husker for nogle år siden, der var sådan et britisk tv-program, der hed Robot Wars, hvor man hørte sådan en britisk kommentator, så var det folk, der byggede deres egne robotter, og så slås de mod hinanden med en kommentator på. Ja, det er rigtigt. Kan du huske det program? Jeg kan godt huske det program, ja. Men det er jo ikke så meget, for vi synes jo, det er synd, hvis robotterne de skal slå hinanden ihjel. Okay. Jeg kunne bare ikke lade være med at tænke på det program. Men vi har faktisk lidt af det samme, fordi vi har noget, der hedder sumobrydning. Ja. Og sumobrydning, det er så sådan nogle robotter her, som der kæmper på sådan en rund ring. Og det er faktisk også meget sjovt. Der findes forskellige konkurrencer i Danmark. Udover det her First Lego League, så ved jeg, at Experimentariet laver noget, og DTU laver også noget, der hedder Robocop. Og så er der også det her sumobrydning, så der findes faktisk rigtig mange ting. Hvordan er det for dig, Lars, at være med her på sådan en kulturnat en aften, hvor man rigtig kan vise frem og fortælle? Hvordan har du det med det? Ja, det synes jeg selvfølgelig er sjovt. For det første synes jeg, det er fantastisk dejligt at få lov til at præsentere sådan et fantastisk godt koncept her. Og vi møder faktisk kun hyggelige mennesker. Det må vi sige, så det er rigtig sjovt at stå her. Er det første år, du er med her? Ja, det er faktisk første år, jeg er med her, men fordi det er faktisk første år, at vi får lov til ligesom med First Lego League at præsentere det her. Men ellers har jeg stået mange andre steder, på Lego World og sådan nogle ting der. Og det er sådan et eller andet, når først man står med sådan en Lego-robot, jamen så begynder folk at smile, og de synes, det er fantastisk. Så det er altid sjovt at være med til sådan nogle event her. Jeg vil sige, Lars, det lyder altså alt sammen rigtig, rigtig spændende. Jeg må bare også lige høre, at der er meget teknologisk i det, altså at bygge sådan nogle robotter op. Ja. Har du selv nogle tekniske baggrunde, altså arbejdsmæssigt? Ja, altså jeg arbejder med IT til hverdag, kan man sige, godt. Men jeg vil sige, at der er ikke mere teknik i de her robotter, end at netop, at man kan finde ud af det selv. En 9-årig kan finde ud af det. Så det har de gjort godt, vil jeg så sige. Hvad med børnene, når de er færdige med at bygge robotterne? Hvad sker der egentlig så med dem? Får nogle af dem med hjem, eller låner de dem med hjem fra skolen, eller hvad sker der? Ja, det er sådan, at det er nogle skolesæt, man har, ikke? Og når først de så er færdige med konkurrencen, jamen så bliver de skilt ad i princippet, og så står de klar så til næste år, eller til nogle andre projekter i kommunen. Så de får dem desværre ikke med hjem. Det er lidt noget dyrt, det er noget dyrt legetøj. Men jeg er helt sikker på, at der er rigtig mange, som der ønsker sig sådan nogle robotter. Og det mærker vi også herinde i dag, at der kommer mange og siger, jeg kunne godt tænke mig sådan en. Eller, jeg har en stående derhjemme, men jeg kan ikke rigtig komme i gang med at bruge den. Kan du ikke lige hjælpe mig med at komme i gang? Ej, hvor godt. Så kan man supplere lidt. Så kan man supplere lidt, ikke? Så det er ret fedt. Hvad ligger de i prisklasse, hvis nogen tænker, at du giver dem i julegave eller sådan til deres børn? Altså, det er sådan, at sådan en robot her, som der kan det hele, han har sagt, den koster 2500 kroner. Og det er rigtig mange penge, synes jeg, sådan personligt. Men omvendt, så kan man sige, hvis først man bliver bidt af det, så er det meget billigt per time. Fordi man kommer til at bruge rigtig mange timer på det, ikke godt? Har dine børn sådan en? Ja, vi er bidt af robotter, så vi har et par stykker derhjemme, ja. Hvor gamle er har du 2 børn og 1 barn? Ja, jeg har 2 børn, og de er så, eller børn og børn, det er jo unge mennesker, fordi jeg har faktisk en datter på 17 år, og hun er stadigvæk bidt af robotter. Og så har jeg en dreng på 14 år, som, som også har leget med robotter lige siden han var 10. Så. Og hygger I med det? Altså, har I sådan nogle aftener derhjemme, eller så hvor I alle sammen hygger med det med familien? Yes, det har vi. Vi har faktisk lige her i søndags, nu kan du se det her over bagved mig, der står der et ur, og det byggede vi i søndags. Det var sådan en søndagshygge. Er det så dig og børnene? Det er mig og børnene, ja. Ej, hvor hyggeligt. Det er da fantastisk. Ja, vi hygger os gevaldigt med det. Så det er jo også givet et familiesamlingspunkt på den måde. Det er da rigtig skønt. Ja, det er det da. Det er det. Jamen altså, Lars, jeg synes, det er rigtig, rigtig dejligt at høre din entusiasme, og skønt at bare få så meget positivt omkring det her emne, som jeg ikke kendte ret meget til, før vi 2 mødtes her. Ja, men det er jo helt okay. Det var hyggeligt at møde dig. Jamen altså, i den grad i lige måde, så opfordrer vi lige lytterne og seerne til at gå ind på First Lego League Scandinavia. Ja, det er, hjernekraft.org. Det var sådan, det var. Hjernekraft.org. Der kan man læse alt omkring det her fantastiske projekt. Lars, fantastisk at møde dig, og rigtig fortsat god kulturnat. Tak i lige måde. Tak.
vi på vej videre her gennem Kulturnatten, og lige nu går vi på Strøget, hvor der også er rigtig mange mennesker, som vi kan opleve her på billederne. Stadigvæk er stemningen god. Vi har været lidt rundt for et øjeblik siden, snakkede vi med en af taxidriverne, eller taxichaufførerne, cykeltaxichaufførerne, som også kører folk rundt her på stedet. Og han var fra Spanien, kunne desværre ikke medvirke i et interview, men vi fik lige en hurtig lille snak med ham. Nu vil vi lige lave et lille snapshot her fra Strøget, for at fortælle lidt om, hvordan det hele foregår. Og så man både kan høre og opleve, se på billedet, så er stemningen god. Klokken er lidt over 21:30, og stadigvæk er der rigtig meget liv i København på grund af Kulturnatten. Der er så mange steder åbne. Det er blandt andet også tidligere på aftenen har vi set hestevogne køre. Vi har oplevet veteranbusser, sådan nogle gamle busser, der kommer fra Sporvognsmuseet Skjoldenæsholm. Og ellers er der jo masser andre steder, der også har åbent på denne her dag. Og som jeg også var inde på tidligere, så er det jo altså en tradition her i Kulturnatten, at alle stederne har åbnet. Nu er der lidt guitar, som vi får i baggrunden her. Der er nogen, der spiller lidt. Og ellers er det altså her den første fredag i skolernes efterårsferie. Og så kører det frem til cirka kl. 23. Og man vil sige, igen i år, der er det virkelig velbesøgt det her. Folk har købt sådan et kulturpas til 90 kroner, som giver adgang til en masse spændende steder. Der kan man så læse på sådan et program på internettet omkring de forskellige ting, man kan opleve. Men mens at vi går her, så ser I lige lidt flere billeder fra Strøget på Kulturnatten, og så håber vi at vende tilbage om lidt med flere interessante ting. Så sidder vi nu i en gammel bus, som er kommet nede fra Skjoldenæsholm Sporvognsmuseum, og vi kører gennem byen her. Det er en bus tilbage fra gamle dage. Det er her i aften, også i anledning af Kulturnatten, at der køres busser rundt i København, nogle gode gamle vogne her. Og kørslen er stille og roligt. Vi har lige fået at vide, at vi skal køre mod Rådhuspladsen til en begyndelse. Og så skal vi rundt i byen og opleve stemningen lige her stille og roligt. Men bussen her har kørt hele aften. Allerede da vi ankom ved en 7:30-tiden, så kørte bussen også rundt her i det københavnske. Og så tænkte vi, at vi her til sidst på aftenen ville prøve at få sådan en tur. Hvis vi også tænker tilbage på interviewene fra Skjoldenæsholm Sporvognsmuseum, som vi jo lavede sidste år, der snakkede vi jo med en af de ansvarshavende, der kørte sporvogn dernede. Fortalte han også, at de her busser ville køre i København til Kulturnatten. Og det er faktisk derfor, vi også har sat os ind i den i dag, for ligesom at prøve, hvordan det er at køre her. Så mens vi ruller afsted, så kan I lige nyde billederne fra bussen, og så siger vi ellers tak foreløbig herfra, og det er altså denne gamle bus, som skulle have kørt i Aarhus. Aarhus Sporveje har den kørt ved før, og nu i dag så er det altså sådan en indgangsting, at den kører her i det københavnske. Så vi nyder turen stadigvæk, og I kan nyde billederne, og ellers så kan I i hvert fald nyde lyden. Den er egentlig ganske stille, bemærker jeg også, når vi sidder her. Jeg havde egentlig troet, at sådan nogle gamle busser her vil larme en del mere. Men det synes jeg ikke, de gør. Det er meget stille og roligt, og en god chauffør, vi har bag rattet, der styrer os igennem byen på sådan en dejlig fredag aften, som vi har her.